Den forkætrede undergrundsvaluta bitcoinen har i den forløbende uge været i søgelyset, fordi en af de børser, der veksler bitcoins til nationale valutaer, er krakket, og flere andre er lukket. Men også fordi en japansk-amerikansk ingeniør blev udråbt til at være skaberen af bitcoin af det amerikanske blad Newsweek, og efterfølgende blev han så belejret af journalister. Satoshi Nakamoto blev torsdag passet op af en horde af journalister, efter at magasinet Newsweek skrev, at netop denne japansk-amerikanske ingeniør står bag den myteomspundne valuta bitcoins. Men det gør han altså ikke, fortalte han senere selv til Associated Press. I was just an engineer doing something else. Hvis Satoshi Nakamoto havde været manden bag bitcoinen, kunne han formodentlig ellers være blevet lidt af en stjerne blandt det voksende antal mennesker, der bruger den ukontrollerbare internetvaluta til at købe varer og tjenesteydelser af hinanden. Historien om Satoshi Nakamoto kom ovenpå en kedelig tid for mange af de bitcoin-brugere. Den Tokyo-baserede bitcoin-børs Mt. Gox, som tilbyder at veksle bitcoins frem og tilbage til for eksempel dollars, erklærede sig konkurs 28. februar. Det gjorde de efter angiveligt at have været udsat for et hackerangreb, og de undskyldte Mt. Gox's direktør Mark Karpeles. Mikkel Fredlof Krogsholm, du er selv en ivrig bitcoin-bruger, og så har du fulgt udviklingen af den her forkætrede, kan vi vel godt sige, valuta siden den så fordi vi er lidt skeptiske, det skal man vel have lov for omkring 5 år siden. Lad os prøve at starte med at få... Du har sådan nogle klodser med. På nu kan jeg godt tænke mig, at du startede ganske kort med at fortælle mig på 20 sekunder, hvorfor bitcoin er spændende. Hvis vi skal bruge klodserne til det, så vil jeg sige, at den grønne plade, jeg har taget med her, det får at signalere eller vise, hvad bitcoin-systemet er. Ja. Og så ovenpå det, der kan vi have forskellige folk. Jeg selv. Det kunne være dig. Og den røde klods, kunne vi for den sags skyld sige, var Mt. Gox, og det her, det kunne være en anden børs. Ja. Grunden til at tage det med på den her måde, det er for at signalere, at hvis der sker et problem med en af børserne, for eksempel Mt. Gox, så betyder det ikke noget som bitcoin, som valuta. Pladen under neden, det system, der ligger under det hele, det kører stadigvæk og er sådan set upåvirket. Har han her bitcoins, så kan de handle med hinanden ligegyldigt, om denne her klods er der eller ej. Og al den turbulens, som bitcoin har været igennem, det må man sige, den har været i de sidste måneder, uger, dage. Det er den værd. Altså, der er en, der skrev på børsen forleden, bitcoin er den valuta, der dør hver dag. Den er altid i turbulens, og folk erklærer den altid død en gang om ugen eller en gang om måneden. Okay, men du mener, på trods af, at den dør hver dag, at det er en levedygtig valuta? Hvis man kan dø hver dag og stadigvæk være i live bagefter, så er man rimelig levedygtig. Med fra Silkeborg har vi også, tror jeg, der er du, Henrik Drosebjerg. Du er i det her tilfælde repræsentant for den traditionelle bankverden, lad os sige det sådan. Du er også seniorstrateg hos Nordea. Vi har lige fået med klodser her i studiet en lille forklaring på, hvorfor at det her system, alternative system Bitcoin, er smart. Hvad siger du til det? Det lyder da ret smart. Det er rigtig smart, og det kan også sagtens være, at der er en fremtid for en virtuel betalingsform. Jeg synes, det er for tidligt at kalde det en valuta, men en eller anden form for betalingsform. Men set fra vores stol, så længe det foregår på den her fuldstændig uregulerede platform, så er det noget, vi grundlæggende anbefaler folk at holde sig fra, simpelthen fordi risikoen for at enten tabe en masse penge, eller måske helt at miste en masse penge, den er stadigvæk meget stor. Nu gav du os, Mikkel, før et godt eksempel på, hvorfor den jo alligevel eksisterer, selvom den dør hele tiden. Men inden vi kommer sådan alt for langt ind i snakken, også med dig, Henrik Drosebjerg, så lad os lige prøve at få forklaret sådan meget enkelt, hvad det egentlig vil sige at bruge de her bitcoin. Det er nogle bitcoin-brugere, der har lavet det på sådan meget simpel vis. Prøv lige at kigge med her. What is Bitcoin? Bitcoin is the first decentralized digital currency. Bitcoins are digital coins you can send through the internet. Compared to other alternatives, Bitcoins have a number of advantages. Bitcoins are transferred directly from person to person via the net, without going through a bank or clearinghouse. This means that the fees are much lower, you can use them in every country, your account cannot be frozen, and there are no prerequisites or arbitrary limits. Let's look at how it works. Bitcoins are generated all over the internet by anybody running a free application called a Bitcoin miner. Mining requires a certain amount of work for each block of coins.
This amount is automatically adjusted by the network such that Bitcoins are always created at a predictable and limited rate. Your Bitcoins are stored in your digital wallet, which might look familiar if you use online banking. When you transfer Bitcoins, an electronic signature is added. After a few minutes, the transaction is verified by a miner and permanently and anonymously stored in the network. Ja, Mikkel, det lyder godt nok rosenrødt her. Der er ikke mange problemer i forhold til Bitcoin, hvis man ser den her introduktion. Der er bare det problem, at Bitcoin også er blevet en foretrukken betalingsform. Nu vil han ikke kalde det valuta, Drosebjerg, der, for kriminelle. For eksempel i forhold til at sælge våben. Narkohandlere kan også rigtig godt lide det. Bitcoin er altså perfekt til statsundergravende virksomhed, og derfor, Mikkel, er det vel også indbygget potentielt skadeligt for resten af samfundet. Nej. Kriminelles yndlingsbetalingsmiddel, det er kontanter. Det er ikke bitcoins. Kontanter er det eneste, du kan betale med i Danmark, som er 100% anonymt. Ikke engang bitcoin er det. Vi har en sag fra forrige måned, tror jeg det er, hvor bitcoin-firmaer i Danmark, de faktisk hjælper politiet med at opklare folk, som har stjålet via NemID nogle penge i bankkonti, og så overført dem til bitcoin. Og det er fordi, at man i bitcoin-databasen, den der var vist som det der net over det hele, den er åben, den kan alle slå op i, og så kan man se, hvordan de her bevægelser, de flytter sig. Man kan sige, du kan tage sådan noget som Silk Road, som er det eksempel på det mørke internet, hvor man kunne købe en masse forskellige ting. Det var jo godt gammeldags politiarbejde, der opsporede det. Det var ikke sådan, at bitcoin gav en anden form for at dække, som ingen kunne trænge igennem. Man sporede det, ligesom man gør med alt andet form for kriminalitet, og så løste man den sag. Om det er statsundergravende, det er nok noget filosofisk. Fordi hvad er det, der giver staten magt? Men er det de penge, de selv kan trykke? Det er det måske. Og når staten ikke længere kan trykke penge, det kan man ikke i bitcoin, der er det algoritmen, der lever ude på internettet. Det er den, der laver pengene. Så kan du godt sige, at der er noget magt, der forsvinder fra staten. Henrik Drosebjerg, er det kriminelles foretrukne våben, det her? Er det der, og noget, hvor man i virkeligheden kan sige, at bankerne bliver en lille smule overflødige? Er det derfor, du synes, at den her valuta ikke skal regnes ind som en god valuta? Nej, det bruger jeg faktisk ikke så meget tid på at forholde mig til, fordi det er jo fuldstændig rigtigt, som det bliver nævnt, at det kunne lige så vel være nogle kontanter hævet i en banks pengeautomat, der blev brugt til et eller andet kriminelt, og det skal hverken banker eller bitcoin-udstederne stå til ansvar for. Det må være politiet og landets love, der sørger for, at de ting kommer på plads. Det, der bekymrer mig, det er det, at det foregår fuldstændig uden for regulering. Det vil sige, at du har ikke et kendt regelsæt, du har ikke en lov i dag, der følger med det her. Og det vil sige, at alt det, vi ellers kender herhjemmefra med forbrugerbeskyttelse, muligheden for at få hjælp, hvis noget går galt, når man betaler via de her ting, det er slet ikke til stede i dag. Og derfor tror jeg, at man skal være meget påpasselig. Så har vi også set, og det er måske en begyndersygdom, som kan aftage med tiden, men kurserne svinger jo meget, meget, meget voldsomt. Så hvis man som almindelig lægmand begiver sig ud i det her, så skal man i hvert fald i den grad være klar over, at det, der er 100 kroner hver i dag, det kan vise sig at være 1000 i morgen, men det kan altså også vise sig at være meget, meget mindre. Så det er, jeg synes i langt højere grad, det er forbrugerens ve og vel, som skal reguleres og tilpasses, før man for alvor kan anbefale almindelige mennesker at bruge det her som betalingsmiddel. Lad os lige prøve, når Drosebjerg nu siger det her, så lad os prøve at få en kursoversigt eller en graf, der viser bitcoins faldende og stigende værdi. Det her, det er en graf, der starter helt tilbage i begyndelsen af 2013, så man kan se, så flatliner den rimelig meget, indtil pludselig så går det voldsomt opad. På mange måder kan man vel sige, Henrik Drosebjerg, at hvis man nu ser på en lang bane, så er det da, selvom den også går lidt ned til slut, så er det da en ganske fornuftigt afkast på sådan et godt års investering der. Det er fuldstændig rigtigt. Lidt afhængig af, hvornår du har købt. Du kan jo også være en af de uheldige, der kom med, da det her det blev sådan allermest omtalt i medierne, og derfor en af dem, der har købt på et af de meget høje tidspunkter. Hvad vil sige, hvis vi nu ser bort fra bitcoins og kigger på almindelig handel med valuta, så er det jo heller ikke noget, vi anbefaler almindelige danskere at ligge og handle med valuta og spekulere i valutabevægelser. Dertil bevæger de sig alt for meget. Risikoen for, at det du skal betale for, det du nu på et eller andet tidspunkt gerne vil købe, koster meget mere, end du egentlig havde regnet med. Den er alt for stor. Og derfor er der rigtig gode argumenter for hverken at foretage almindelig traditionel valutaspekulation, lige så vel som man skal være meget varsom med at gøre det i de her såkaldte bitcoins, fordi man kender ikke værdien af det, man skal betale med i morgen, eller i overmorgen, eller om en måned, eller hvornår det måtte være, den betalingsforpligtelse forfalder, som man har sat sig i.
Mikkel Frelholt Krogsholm, er du sådan en, der har investeret i at købe bitcoins igennem den her periode, vi lige har fulgt grafen på? Nej, jeg har kun bitcoins til mit eget forbrug. Vi mødes en gang om måneden her i København og snakker bitcoins, og det er så et værtshus, vi har overtaget til at sælge os øl for bitcoins. Jeg skal sige, vi sidder og snakker om, hvor man kan bruge dem. Jeg kunne ikke rigtig komme på nogen steder, man kan bruge bitcoins sådan men det kan man altså nogen steder. Det kan man på Musen Elefant i København og på The Jane også i København, to værtshus. Så det er gode mødesteder for bitcoin-entusiaster. Vi skal lige høre til sidst, begge to. Altså, vi hører altså en fraråder at investere i bitcoins, Drosebjerg her. Det er simpelthen for usikkert. Vil du anbefale nogen at investere i det? Folk spørger tit også bitcoin-folk om det, og vi plejer at understrege, hvilket jeg også synes, man skal sige, det her det er ekstremt risikabelt. Det har vi set. På den lange bane, der kan man så sige, at trenden er opad. Det var også det, du viste på din graf. Og på den anden side, så er det jo ligegyldigt, som jeg prøver at vise med de her Lego, ligegyldigt om vi har en klods, der forsvinder eller ej, så systemet under neden, det lever og det kører. Så man kan godt forvente, at man kan have nogle bitcoins. Hvor meget de så er værd i forhold til udbud og efterspørgsel om et år, det ved jeg jo ikke. Henrik Drosebjerg, tør du lægge bitcoin i graven? Vi hører her, at den bliver begravet hver dag, og så genopstår den hver eneste morgen igen nærmest. Tror du virkelig, at det her er begyndelsen til enden, eller er bitcoin ikke noget, der er kommet for at blive, og kommet for at udfordre jer? Jeg synes, det er meget vigtigt. For det første ser jeg det ikke som en udfordring nødvendigvis. Jeg ser det som en anden mulighed. Det, vi forholder os til, det er, om det er noget, vi kan anbefale vores kunder at give sig i kast med. Enten som betalingsmiddel eller som et investeringsobjekt. Og der hvor vi bare indtil videre konstaterer, at den regulering, der er på området, den lovgivning, der er på området, den er så sparsom, så det er simpelthen ikke et råd, vi med det, vi ellers skal stå til ansvar for, synes vi kan være bekendt at give på nuværende tidspunkt. Du svarer lidt udenom. Du skal lige svare. Mener du, Bitcoin består, eller vil den før eller siden? Det er ikke for at svare udenom, men dermed sagt, laver man den rigtige regulering over for Bitcoin, så tror jeg bestemt, at den er levedygtig, og så tror jeg, at det er alt for tidligt, hvis overhovedet, at det er på sin plads at lægge den i graven. Jeg tror sagtens, der kan være plads til sådan en form for betalingsvaluta, men jeg tror, for at det for alvor skal blive udbredt, så kræver det noget regulering. Og man kan altså bruge dem på Musen og Elefanten? Det kan man, og et andet værtshus hørte jeg også. Tak skal du have, Henrik Drosebjerg. Jeg tror ikke, du kan bruge den i Silkeborg. Og tak fordi du kom også. Det var slet.